skal du se at vågne, der er snart mad, og de kommer og besøger dig i eftermiddag. Så nu, kom nu tilbage her til her så stille og fredeligt. Hvad dag er det? Det er jo søndag. Nej, hvad dato er det? Den 14. november. Så er der ikke så længe til. Nej, der er ikke så længe til. Du skal bare lige have noget at spise først, så jeg lige har til kaffe til. Ja, hallo? Ja, hej. Det er nok bedst, hvis I kommer så snart I kan. Hun glider væk det meste af tiden. Det er det smertestillende, der gør hende så omtoget, forstår du? Ja, farvel. Skader. Jeg er i passens ro. Hjerten bankende rytme i alt hvad du længes mod. Jeg er din mors rå hænder og din fars bekymrede sind. Jeg er de tidligste drømmes lægte tårer. En drivende regnværsnat. Jeg slog en gang til jorden for at slå dit hjerte lidt hårdt. Vil jeg rejse varligt op igen og tørre tårerne rundt. Jeg lader dig hælde.
det var helt vildt. Så du lige, hvordan det kom og gjorde det hele meget værre. Og så kom du, min dejlige superheltveninde, og reddede det hele. Og som du ville have gjort for mig, min super fantastiske evighedsveninde-ring. Ej, hvor er det bare nede, at vi ikke skal være sammen hver dag i et langt stykke tid. Ja, det var så sørgeligt. Lad os snakke om noget andet. Ej, ved du godt, Martin han har også nær fødselsdag. Har han? Men hvornår har du? Jeg har den 5. og Martin har den 7. Har I også fødselsdag i november? Det har jeg også, men først den 21. Oh my god! Lad os holde en mega fest og invitere alle, vi kender. Ja, klart! Hey girls! Efter et kort ophold fortsætter toget til Esbjerg. Vi beder alle passagerer om at bagage og andre personlige ejendele ikke efterlades uden opsyn. Og så tænkte vi, at det nok var fordi, vi skulle samme vej. Skal vi samme vej? Ja, jeg tror du ikke, det kan ikke være helt tilfældigt, det her. Nå ja, så kom der. Fortælle om en lille landsbypige, som tog ind til myre og turde by for at blive til